Så er vi endelig kommet til finalen i den store dublodyst. Og mit navn, det er altså Kim Natalier. Og om et øjeblik, der skal det afgøres, hvem der går af med sejren og de 1,8 millioner kroner. Lad os komme indenfor. Ja, så skal der afregnes her ved kasse 1, hvem der bliver vinder og hvem der løber af med et stort vederlag. Lad os starte med dig, Natasja Krone. Hvad har du gået og bagt på? Jamen, jeg har lavet 2 lækre sandwich, uden kød, uden mayo eller andet, der sætter sig på røven. Nej, hvor dejligt. En rigtig god idé herop til jul. Og hvad med dig, Gustav? Du har brugt en masse flødeskum og dinglebær. Altså, jeg vil jo bage en stor afrikaner, ikke også? Men det kom faktisk ret meget bag på mig, hvor meget han skulle hæve op. Ja tak, så tror jeg vist, vi skal til rosinen i en helt anden pølseende. Carl Holst, det ser ud til, at du har slået dit brød lidt for stort op. Ja, men jeg er fattet omkring det, og der er ingen, der har presset mig til noget som helst. Tak for dit bidrag. Lad os først se, hvem der får tredjepladsen. Det kan ikke passe. De 1,8 millioner kroner, de er mine. Ja, så må du altså også sejle din egen sø, Karl.